velkommen til et nyt episode af Viborg FF. Vi vil gerne stå. Vi er simpelthen kommet op i Superligaen nu. Vi har haft et transfervindue, og vi fik ikke handlet så meget, som vi havde håbet på. Jeg tror, jeg har fået forhandlet noget, det tror jeg ikke, at vi har. Vi har ikke fået nogen spillere ind. Vi er kommet med Moses og Albers. Men vi simpelthen ikke haft, jeg har ikke haft penge til at hente noget som helst. Jeg har et overskud på vores lønbudget, og det er simpelthen valgt at prioritere højere end at købe spillere. Til gengæld har vi selvfølgelig ikke mistet rigtig nogen, udover nogle spillere, vi regner med, vi skulle miste. Vi er derimod skrevet en kontrakt med Matheus Bastos. Han var også på B-holdet i sidste sæson. Han har fået en permanent aftale, og så er det blevet skadet. Så det er jo fantastisk. Jeg er i gang med at byde på en ung dansk spiller, hedder Vilas Delvin fra Lyngby. Og det er jeg ret spændt på at se, hvad han kan. Han er 18 år, så det vil ikke sige, det betyder ikke, at han kommer til at spille helt vildt lige fra starten af. Vi har fået en kontakt med Alisson Augusto, vores venstre bakke. Jeg tror, han blev rigtig god. Også steget lidt i værdi. Alisson har også, han ikke forlænget nu, men jeg regner med, at han bliver forlænget snarest muligt. Så holdet er egentlig klar. Jeg synes, vi har et bredt hold. Måske lige på en central midtbane, vi godt kunne have forbedret lidt. Men der er stadig lidt luft endnu i både lønbudget og transfervinduet er også stadig åben heldigvis. Så der kan ske en masse endnu. Første kamp i Superligaen, det blev imod Vendsyssel. Det synes jeg, det er en kamp, vi skulle have med. Der er ingen tvivl om, jeg har FCK næste gang i parken. Det er en hård start, vi har. FCK allerede nu. Det er også en kamp, jeg tænker, vi skal prøve at se i næste afsnit, så vi lige kommer ordentligt i gang med Superligaen. Der er ingen tvivl om, det handler om at overleve. Det handler om at få point ind på kontoen. Vi er bestemt ikke favoritter til noget som helst. Vi har faktisk fået en 13. plads, så med god vilje kommer vi ned i en playoff og vinder den forhåbentlig. Men ja, vi er lige med klar. Jeg stiller lige et hold her, der skal spille mod Vendsyssel. Ingvar Jonsson på mål. Alexander Fischer på højre bakken. Inde i centralforsvar har vi Nico Boxhall og Jakob Dehn, ikke mindst. Venstre bak, det bliver Alisson Augusto. Og på den boldvinde midtbane har vi Emil Schiel. Nej, prøv lige vent. Vi bytter lige. Jeg tror, jeg lige bliver Jeppe Grønning faktisk i stedet for. Og så Emil Schiel på den fremskudte. Højre kant, det bliver Jumbin Park. I midten. Det bliver Røgkær på venstre. Nej, undskyld. Det er rigtigt, ja. Jeg lavede om i takt. Det er jo derfor, det ikke giver nogen mening for mig nu. Vi har droppet den offensive midtbane, det var sådan, det var. Og så stillet om med en pressen angriber. Så vi spiller en 4-4-2. Det tænker jeg lidt, at det var det, jeg gerne prøve her i den nye sæson. Prøve at spille med to angriber i stedet for. Hvilket jeg tror vil give lidt mere flow til holdet. Også lidt mere angreb forhåbentlig. Jeg ved godt, vi er ikke. Vi har haft problemer med at score mål, da vi var i første division med den anden taktik, vi kørte. Så nu tænker jeg, nu prøver vi noget nyt. Vi træner stadig på den anden taktik en gang imellem. Og ja. Jeg tænker, jo flere. Vi har nogle gode angriber, og de skal kunne arbejde bedre sammen, for ligesom at kunne få nogle mål ind i kassen. Så jeg tænkte, to angriber, det var rigtig godt. For eksempel, når vi så godt nok de to skadede angreb, så det er jo perfekt start på vores nye angrebsduo. Når vi skal være en skadede angreb, det var faktisk ham, jeg havde tænkt skulle være den nye stammespiller, Matheus Bastos. Så når han kom igen, det gør han så om 10 dage, 3 uger. Så tænker jeg, vores angreb ser lovende ud. Forventer i hvert fald to brasilianske angriber op i angrebet. Så har vi Vestergaard og Mikkel Akker som de her reserver. Så det bliver spændende at se, om hvor langt vi kommer i Superligaen, om vi kan overleve. Så må vi jo en tur ned i første division igen. Så må jeg se, om jeg overlever mit job. Det er ikke sikkert, at jeg beholder jobbet, hvis vi rykker ned igen. Det tænker jeg ikke, at Viborgs bestyrelse kan være tilfreds med, hvis jeg ikke overlever. Nu må vi se. Vi er klar til kampen mod Vendsyssel. FF, det falske VFF.
Og jeg synes da, vi skal prøve at se, om vi kom fra start med en, med en sejr mod det hold, der var tæt på at rykke ned i sidste sæson. Det ser jeg ikke som en helt unaturlig eller helt urealistisk mål at have til den her kamp her. At vi skal have 3 point fra start af. Det er vigtigt for os at starte rigtig godt i Superligaen. Indtil videre ser det ikke lovende ud i hvert fald. Vi har allerede mistet bolden. Lukas Jensen. Vuglemund. Ush. Ja, så er vi ligesom i gang. Vi kan altid stille om i vores gamle opstilling, hvis det går helt galt det her. Vi har den stadigvæk på tegnebrættet. Så. Men boldbesiddelse, det har vi ikke meget af. Det må vi sige. Det er ikke der, vi lige vinder lige nu. Vi skal prøve at se, om vi kan holde lidt mere på bolden. Så ja. Sker ikke så meget nu. Alexander Fischer langt frem mod Vestergaard. I Emilie samler op. Røgkær. Prøver at lægge den ind til en angriber. Lykkes ikke helt. Jeg tror faktisk, vi laver lidt om. Jeg tror, at det er sådan, han kommer til at spille en falsk knier i stedet for. Så man kan komme lidt ned i banen. Og vinde nogle bolde, og man har noget at arbejde op til. Ja, ja. Der står stadig 0-0. Vi klarer det okay. Nu skal vi ud af zonen. Tak for det. Forholdsvis lige kamp. Vi har lidt mere boldbesiddelse nu. Det er godt at se. Der er frispark. Det er ikke godt. Jon Bing Park ser ud til at være skadet. Det er Alisson. Ind over midten til. Sådan. Vestergaard. Hvor er det vigtigt, mand. Den blev kastet rundt inden det felt der. Det er jo super at se. Alisson der flugter over. Målmanden kan simpelthen ikke nå op til den. God start. Rigtig god start. Emil Thiel. Vestergaard samler op. God til hjørne. Det er fint. Røgkør. Ligger han ind over. Bliver ikke til det helt store bokshold samler op. Skal have nogen spille til. Han skal spille tilbage. Det er godt. Fischer. Røgkør. Er det sådan... Kommer der. Jon Bing Park. Han er lidt småskadet. Jeg har der lovet ved siden inden. Han skal ud. Det er han nødt til. Vi sætter... Oliver Togusen ind i stedet for. Ja, ja. 1-0 til halvleg. Det er jo ganske fornuftigt. Og et mål af at Mikkel Vestergaard, det er jo altid dejligt. Sjæl. Grønning. Boxhorn. Boxhorn. Røgkær. Sjæl. Ligger en helt over modsat til Fischer. Der prøver på at lægge den ind over. Lykkes ikke. Grønning samler op. Tilbage til Fischer. Grønning igen. Boxhorn. Den. Sjæl. Gerne han lidt fremad nu. Blev ikke så meget. Lige pludselig mister din bare, så var kontra. Røgkær. Sådan. Altså Augusto ind over med den. Udmærket hættet af Tykosen. Ja. Det ser fornuftigt ud. Tag Røgkær ud og sætter Jens Jakob Thomasen ind. Det er ikke helt dårligt, det her. Nu gjorde jeg noget forkert her. Sådan der. Vi skifter Emil Schiel ud med Inzaghi Thomasen, og så sætter vi Jeff Mensah op på venstre kanten i stedet for. Det vil være vigtigt med 1-0 sejr her til at starte med. Jeg gider ikke flere uafgjorte kampe. Jeg magter det simpelthen ikke. Tjekos med et indlæg. Boxhold. Sådan, mand. 2-0 mod Vendsyssel.
Super start på sæsonen. Huha. Jonsson. Op mod Thomasen, der prøver at hætte den videre, men der er ikke nogen at hætte den videre til. Den. Thomasen. Jeff Mensa ligger han ud til Alexander August langt ind over. Åh, det bliver ikke så... Det er et godt indlæg. Udmærket. Forsvaret gør det rigtig godt i dag. Boxol, Den, Alisson, Augusto der. Jeg tror, han kommer til at bare hedde Augusto fremover. Ja, ja. Den samler op. Tilbage til Jonsson. Den hætter væk. Uha, der bliver godt nok pres på nu. Vi skal lige have det sidste del af kampen med hjem. Tror vi får sejren lige om lidt. Skal vi have det sidste kontraangreb til Kosen? Han er ikke hurtig. Han er simpelthen ikke hurtig nok til det der. Nej, så mister den. Der skal ikke meget til, før det går galt, det her. Forsvarsfejl er så... Forsvarsfejl er så har vi hele balladen nu. Santos. Hillum. Ja, sådan, Jeff. Vestergaard, så er det frem, men... der er ikke nogen at spille frem til der. Udmærket, Jeff igen. Sådan. 2-0 sejr over Vendsyssel i den første kamp i Superligaen. Det er fornuftig start. Rigtig god start. Kan vi kun være tilfreds med. Fornuftigt. Mest så det, vi undvindt park. Det går nok. Men vi spiller en kamp, og vi ligger nummer 3. I PC i hvert fald. Det er jo en fin start på Superliga-sæsonen. Så ja. Det var alt for nu. Jeg håber, I nød afsnittet. Næste kamp, det bliver mod FCK i næste afsnit. Og så må vi se, om vi godt kan få en sejr mod FCK. Det tror du ikke, vi kan, men lov og håb. Tusind tak, fordi I har set med. Husk at subscribe til min kanal. Nu skal jeg lige se, det var den derovre. Og synes godt om videoen. Del den. Gør et eller andet ved den. Spred det. Et eller andet. Tusind tak, fordi I så med. Kan I have det godt. Hej hej.